Velkommen til Polar Spirit her på Bagsværd Hovedgade 160, hvor Annabelle har sin skønne butik, Det Spirituelle Kompas, og hvor jeg også vil være at finde en torsdag om måneden, og også på et senere sigt flere torsdage. Og som I kan se af kalenderen, så afholder jeg torsdag den 19. september den grønlandske shaman Angerjuk trommeaften fra kl. 17:30 til 19:30, og igen torsdag den 24. oktober kl. 17:30 til 19:30. Men prøv at komme med indenfor i Annabelles skønne butik, som hun bestyrer her, hvor hun også afholder clairvoyance, og man kan også booke earth healing, og hun afholder forskellige undervisning i disse skønne lokaler. Og vi skal også sidde her i loungen og drøfte nærmere omkring shamantrommens instrument som brug af healing og til brug af søgen efter større visdom i livet. Også inspireret af Grønland og de grønlandske dubelakker i kraft af mit ophav og mine rødder på Grønland. Åndemanerne på Grønland, som kalder sig Angergok. Og i dette rum vil jeg byde ind til disse torsdage i 2024, at du har mulighed for at tage din tromme med, og vi sammen kan gå i dybden af trommens kraft, men også essensen af det at være et sjæleligt og åndeligt spirituelt menneske, hvordan det kan hjælpe os på vej til en større forståelse af det liv, vi lever her på jorden. Og et af de ældste instrumenter her på jordkloden, det er trommen, som er inspireret af vores hjerterytme, som har en vibration og nogle slag, der så kan hjælpe personen, der lytter til det, til en form for trancetilstand. Og det er det emne, den shamanistiske tromme, som jeg vil gå i dybden omkring, når vi ses disse torsdage. Så tilmeld dig endelig i dag og vær med i dette skønne rum, hvor vi sammen vil komme nærmere på trommens effektive kraft. Så vær velkommen.